Yep. Det var nok ikke lige det smarteste, var bare... Var buddy. Okay, nu skal være... Er det fucking dårligt dyr? Se, det gik da lidt bedre. Jeg kunne så bare stage ud den der. Ej, nu kan jeg ikke engang navne på dem, og jeg var ellers så dyb ind i den her lore og alt muligt. Jeg har glemt navnet. Nej, jeg ved ikke hvad den der hedder. Der laver dem om til necromorphs. Jeg kan stadig ikke huske, det er necromorphs. Men ja. Jeg ved ikke hvor meget lore der er i det her DLC, men EDU10, eller hvad fanden I kalder det. Okay, am I ready? Skulle jeg solgte den her, det ved jeg ikke. Nu kører vi. Jeg magter ikke lige den flamethrower der. Boom! Men jeg har det stasis. Det skal jeg da bare misbruge, tror jeg. Det ved jeg. Ah, fuck! Fuck my life! Get out of here, you bitch! Okay. Bitch! Stomping! Oh shit! Hvorfor glemmer jeg altid, der er tre af dem? Hvordan kunne jeg dog glemme dig, dit svin? Fantastic. Åh, jeepes. Var det alt? Christ. Almighty. God damn it, Captain Price. Hvorfor skulle du låse døren? Okay. Trucking along. Godt mærke, jeg har holdt juleferie der. Jeg burde virkelig... Jeg kan ikke lade være med at snakke om sådan, hvad der sker lige for tiden, selvom jeg ved, at jeg ikke bliver uploadet. Sådan umiddelbart efter, jeg uploader det. Eller jeg optager det. Jeg håber ikke, der var noget der. Klarine kikset. Hvad, hvor er... Nå der. Okay. Bam. Chapter 1. Jeg mener, hvis kun... Er der ikke 2 eller 3 chapters? Ja. Så det er ikke verdens længste DLC, men jeg tror det er space. Så kan jeg fortsætte historien fra Extraction her. Åh, Titan. Det siger du. New orders. Get to the gunship. It'll take you to the hospital. What about the order from Tyler? I know what I'm doing. Just shut it and get to that ship. Thank you, Rick. I owe you. Well around. It's actually a nice suit, well I know. Let's see. Oh shh. Oh fucking hell. Jesus, I'll make it out of matter. Oh crap. Whoop whoop. Oh! Shit. Fuck. Piece of fucking hell. Oh fuck. Oh shit. Oh shit. Fuck. Siger du ikke?
Nej, jeg burde virkelig kigge op, sådan. Tak skal jeg. Fucking svin. Går du væk? Men ja, jeg føler, at det er... Bare det faktum, at man starter med den her våben. Hvad fanden? You fucking cunt. Ah, crap. Ja, jeg føler også bare det faktum, at man starter med den her rifle. Nå, så altså, jeg må ikke få det loot, hva? Fanden. Det var faktisk rimelig, at man G-hoppede det her. Jeg føler lidt, at bare det faktum, at man får den her, er det ikke bare plasma rifle, eller hvad fanden noget? Undskyld, det er ikke fordi, jeg er ligeglad, det var. Kan virkelig huske det. Helt tilbage i januar, jeg spillede det. Januar og februar. Det føles ikke som lang tid siden, men det er det. Og det er ikke lang tid siden, men sådan føles det. Bla bla bla. Men ja, jeg føler bare, det faktum, at man starter med den, det ligger lidt op til, at det er sådan lidt mere... Spray and pray kind of gameplay, det synes jeg i hvert fald med alle de fjender, der bliver kastet mod en, og man har ikke sådan en plads med corneren, man kan ikke rigtig... Man kan godt, hvis man vil, men der ligger måske ikke så meget op til det. Men det er fint nok, lidt change of pace, det er fint. Et til videre! Nu må vi se, hvordan det er, synes den. Og det er sgu da her, hvor Isaac også er, ikke? Override. Håber vi gør det rigtigt. Skal jeg nu? Are you kidding me? Ah, fuck. Smukt. Det kunne have gået værre. Skal der. Okay. Det kan være, at jeg skulle tjekke objectives og sådan noget for ekstra indblik i, hvad fanden der egentlig sker. Kan jeg ikke bare stasis the fuck out of fuck ikke mere stasis. Give me that ammo. Piece of poop. Sorry. Nej, jeg er ikke ked af det. Skal noget mere stasis. Thank you. Okay, trucking along. Kæft, han sprinter egentlig hurtigt. Han er hurtig og nice, ikke eller noget? Så sker der her, tænker jeg. Okay, jeg mangler den sidste. Ja, det kunne være, at jeg lige skulle tjekke mission. Okay. Jeg tror ikke, så findes meget. Get the fuck off. Hvad er det seriøst, det er noget? Are you kidding me? Nå, man får ikke rigtig så meget indblik. Altså, i venstre så Isaac skrev det lidt om hans mission og hvad han skulle. Eller er det bare inderen, jeg tænkte på, fordi han ikke rigtig snakkede der? Oh no. I do not know. But I do care. Okay. Jeg skal bare finde den sidste, og så override, og så burde det virke. Ja. Nå. Maybe. Nå. Nej, det var det ikke, jeg kom fra. Nå. I'll find it. Good. Oh, ja. Press and hold. Wait. Hvor meget må jeg? Nå. Det ser sgu ikke skide godt ud, dreng. Og piger. Og necromorphs. Hvem der indser det her? Fuck.
Fucking hell, stasis be damned. Fucking hell. Nej, hvis ham der kommer igen, skal jeg også. Yeah, you go, Weather. You tell him. Oh, fucking ain't. Weather, I tried. Didn't I? I tried to put some goddamn sense into you. What the fuck? Wow, it worked. I forget, er der en dem, der laver om til necromorphs? Piss. Hey, så skulle jeg have stompet flere af de der satanere. Ah, fucking hell, kom her. Thank you. Need to get the hell out of here. Det er sgu da mørkt. Er det bare en zoom? What the hell? Jeg kan ikke engang huske det våben her. Nej, det er egentlig bare sådan en sniper en. Tror jeg vist ikke jeg har brugt i Dead Space 2, hvis jeg husker rigtigt. Men ja, jeg tror vist jeg har fucket det op for Isaac, når han kommer her igen. Men ja, sådan kan det gå. Sorry Isaac, it must be done. Jeg kan godt huske det her sted faktisk, det er rimelig cool. Okay, så skal vi nok være lidt mere seriøst denne gang. Let's see. Jeg har egentlig rimelig mange penge, så jeg kunne jo... gør det på den måde. Seeker, er det den jeg har? Den, no thank you. No thank you. Jeg ved godt, det er en synd, men bare lige for at være sikker. Nah. Altså godt have lidt backup. Jeg vil godt spare goof. Så den er. Hvor meget havde fra jeg? Ja, jeg finder nok noget. Så sætter jeg sgu bare i safe. Sådan, så sidder jeg opgraderer. Måske jeg skulle gå tilbage og... Det var nok lidt dum. Han loader den der. Jo, så nu hvor den er åben, så kan jeg lige skal. Jeg skal have mit stasis, okay?